நல்லது. ikke meget, du er skidt, så er det gørt gældig, eller hvad? Jamen, du er skidt, så er det gørt gældig. Pjøs gørt gældig, eller hvad? Hvor er det gældig, eller hvad? Prøv at pisse af det, pisse af det. Nej, det er ikke. Jeg blokker bakker også. Bliver bakker også, så ஆ டீச்சிக்கிறேன் டீச்சிக்கிறேன்.